Jamen, jeg har så ikke 12. Okay, er du 12 år? Ja. Så, hvor gammel var din mor, da hun fik dig? Min mor, altså det lyder jo lidt fucked up. Jeg er 12 år nu, og hun fik mig, da hun var 12 år. Så det vil sige, at hvis jeg skulle følge min mors liv, så skulle jeg altså have haft et barn nu. Nå, så vil du gerne have et barn nu? Mig, du ved, min kæreste og mig, du ved, vi snakker om at få børn, men jeg sagde til ham, han skal vente lidt. Han skal vente lidt, fordi jeg orker det ikke nu. Jeg skal tage mig af min mor, jeg skal tage mig af mig selv, jeg skal tage mig af ham. Så nej, ikke børn lige nu. Ikke unge møder og alt det der. Nå okay, så hvordan er din status lige nu? Min status den er single. Har du ikke tjekket min Facebook eller hvad? Jeg skal ikke score nogen. Jeg tænker, når jeg siger status, så tænker jeg på, hvordan er dit liv lige nu? Mit liv, det er sgu da kaotisk. Kan du ikke se det her lort? Jeg bor sgu da over med min kæreste, men jeg kan ikke holde ud at være her. Der er alt muligt lort, der sker i det her hus. Hun klipper den ene, knipper den anden, så har han gul, så har han perker, så har han dansker. Jeg gider ikke at høre på hende hver aften. Jeg gider ikke engang improvisere, hvordan min mor lyder, men det er frygteligt. Okay. Så mit liv, det er i smadret. Lige nu, jeg passer på andre. Ligesom det sorte for familien. Jeg tager mig af andre, du ved. Det er fucked up. Okay, så tænk, hov. Jeg har ikke tid, mand! Jeg er i gang med et interview! Nå, hvem var så det, der ringede til dig? Det er en af mine kammerater, mand. Skal vi lave lidt sjov, mand? Skal vi lave lidt sjov? Jo, det må du gerne. De vil gerne se med. Okay, mand. Skal vi lige høre? Jeg keder mig allerede i det her interview. Keder mig allerede. Wallah, jeg keder mig allerede. Okay. Vent lidt 2 sekunder. Okay. Bare spørg mig imens. Men. Hey, Kanemøde! Du ved godt, du er med i en video lige nu. Jeg laver telefonvis med dig. Du er med i en video nu, du går om på Godmorgen Danmark, Godaften Danmark og det hele. Om på Facebook. Nej. Jeg mener det, der er spejlreflekskamera over det hele. Det er ordentligt sygt interview, det her. Ja! Ja, det var bare sjovt med dig, mand. Kan vi stille din ven, din kammerat et spørgsmål? Og vent, det intervieweren. Hvad vil du spørge min kammerat om? Må vi spørge, hvor gammel er din kammerat? Hvor gammel er du, Kevin? Ja, jeg er 29. 29? Okay, jamen det her det er et seriøst interview. Jeg er stadigvæk 29. Okay, så min kammerat siger 29, men jeg husker ham som yngre. Nå, hvor mødte du så din kammerat henne? Christina, kan du lige ringe til en anden bil? Okay, men jeg hedder ikke Christina. Er du fuld eller hvad? Jeg hedder Rikke. Jeg er væk. Jeg er helt væk. Jeg er helt færdig. Helt færdig. Vi gider ikke snakke mere. Må jeg lige spørge dig om, hvorfor kaldte din kammerat dig for Christina? Det er fordi, jeg lever med det her. Fuck man, han afsnit det hele. Jeg har mit anonymt navn. Fordi jeg gider ikke, at hele verden skal høre mit rigtige navn og gå google. Rikke Hansen. Bup! Venanmodninger, haters over det hele. Næste spørgsmål. Okay. Så vil jeg spørge, hvordan er din økonomi så? Min økonomi? Jeg har i hvert fald råd til at købe min egen smøger. Lige nu for tiden, det er mig, der køber smøger til min mutti. Min økonomi, du ved, jeg bor for det mest sammen med min kæreste, fordi jeg er blevet smidt ud af min egen lejlighed, du ved. Havde ikke råd, havde ikke para, du ved. Som kostede mig med sorte penge, du ved. Sælger lidt has, nogle gange narko, du ved. De tjener godt ind til indkomsten, så vi kan få råd til huslejen, du ved. Okay, men du siger, at du køber smøger til din mor, fordi at hun ikke har råd til det. Men du er jo kun 12 år. Ja, det er det, jeg mener. Jeg lader sort penge. Jeg mere kan jeg ikke sige. Nå, okay. Så går jeg videre til næste spørgsmål. Hvordan er din livsstil? Min livsstil? Det her det er min gode ven. Du ved, vi skal til morgen. Lige tirsdag aften. Vi hygger os på anden, og så når det skal være stille og roligt.
En halv time efter, vi blev smidt ud af vagterne. Vi kender din mor, fucked up, vi så de unge møder, du var ung og sådan noget. Eller, jeg er jo ung stadigvæk, men du ved, da jeg var barn og sådan noget. Så det er fucked up, man bliver bare genkendt af vagterne og sådan noget. Hele mit liv, ret og domhuset hele tiden. Dom, fordi der dat, fordi mor ikke kunne finde ud af pasta. Det er sådan, det er. Det er hårdt liv. Nå, så du siger, du tager på klubber, og du er kun 12 år. Ja, det er rigtigt. Det er fordi, jeg ser lidt ældre ud, end jeg er. Det får jeg hele tiden at vide. Du ligger inde på 20, men jeg er jo kun 12. Så jeg synes, jeg klarer det meget godt. Jeg er stolt af mig selv. Altså. Okay. Hvordan er kærestelivet? Kærestelivet, ligesom et liv, lidt kaotisk. Jeg tager mig af ham. Prøver at få ham ud af stofferen og lidt narko. Han rører lidt for meget hash, du ved. Det gør jeg også lidt selv, du ved. Weed all day long. Det er min bedste ven, når jeg har det rigtig hårdt. Rigtig skidt, for mange skænderier med mor og dit og kæreste. Så det dæmper lige lidt på nerverne, ja. Okay. Men jeg prøver, du ved, stoffer, det gør jeg ikke i hverdagen. Jeg prøver at tage mig sammen til at få min hjerne hvil til at tage mig sammen til at gå i skole igen. Lige nu jeg går ikke i skole, fordi der er alt for meget. Nå, så du har ikke noget skoleliv? Jo. Jeg tænker på, at jeg vil tage, du ved, når jeg bliver ældre, så jeg tænker mig efter folkeskolen HG eller sådan noget lidt lettere, du ved, ikke gymnasiet, sådan noget. Så prøver jeg lige at tage mig sammen til at tage folkeskole igen, når jeg føler mig klar, du ved. Lige nu der er for mange retssager i gang. Okay, så... Okay, jeg tror bare, jeg går videre med din opvækst. Hvordan var den? Min opvækst, det var lidt fucked up. Da min mor fik mig, hun røg hash og sådan noget hele tiden. Da jeg blev født, jeg brækkede mig ud af det hele. Jeg var bare helt væk hele tiden. Jeg var påvirket, du ved, alt det hun tog stof for og alt muligt. Jeg var hele tiden ude af mig selv. Jeg blev misdannet eller sådan noget. Hjerneskade har lægerne sagt også. Jeg har damp og sådan noget. Jeg kan slet ikke sidde stille, du ved. Og jeg kan ikke koncentrere mig. Det er derfor, jeg ryger ind og ud af den ene og den anden og den tredje skole. Så det er hårdt opvækst. Så, hvordan er dine vaner så? Mine vaner? Ja, som sagt, jeg har skåret ned på mit stofmisbrug. Før var det alle dage på ugen, stort set i 3 måneder uafbrudt. Jeg bare tog stoffer, snitvid, kokain, alt. Og så, fordi min mor viste mig alle de dårlige ting, du ved, så tænkte jeg, okay, jeg skærer ned på det. Så jeg er lidt stolt af mig selv, i stedet for at gøre det hver dag. Jeg holder mig fra hver anden til 3. dag. Og nu, jeg har gjort det sådan, at jeg holder mig til weekenderne, kun når jeg skal feste og party og have det lidt sjovt. Okay, så har du nogle ønsker? Men ønsker, jeg kan blive ordentligt syg af kage. Jeg har været så mange retssager, du ved, jeg har set dem. Blablabla, du er ikke god nok, du er ikke god nok, blablabla. Jeg kender alle regler, du ved. Alt det der, jeg har hørt for mange retssager, du ved. Jeg kunne være ordentligt syg af advokat. Jeg kunne bare ønske, at jeg kunne bestemme over andre. Vise de svin der oppe i staten, du ved. At jeg kan finde ud af noget. At jeg kan redde min mor og min kæreste. Og jeg kan redde alle andre. Og jeg ved lige præcis, hvordan de har det. Fordi jeg selv har haft det fucked up og har det stadigvæk. Så det er så, din fremtid kommer til at se ud? Ja, eller politibetjent eller sådan noget. Måske ikke. Eller så ender jeg bare med at lave sorte penge som nu. For helvede, mand! Jeg har ikke tid til at snakke med dig! Jeg er i gang med interview! Nå, var det så din kammerat? Ja, min kammerat er hele tiden. Lige så snart jeg laver noget seriøst, de forstyrrer mig. Det er ordentlig business, jeg er i gang med nu. Jeg kan tjene ordentlig penge nu, hvis folk ved, hvem jeg er. Så... du er med i det her program, fordi du gerne vil blive berømt? Måske ikke. Det er lidt stort at overbruge. Jeg vil gerne, du ved, komme ud af det her liv, tage mig sammen, blive til et normalt menneske, du ved. Ikke alt det der misbrug og sådan noget. Narkotika, sprøjt og alt det der. Nej, jeg gider det ikke. Jeg vil have en uddannelse. Og jeg vil bare gerne tage mig sammen, mand. Hvad mere kan man ønske sig? Okay, hvis jeg skulle kommentere på det her, så vil jeg nok sige, hvis du gerne vil ændre alt det her, så har du seriøst også brug for en psykolog. Psykolog, hvad snakker du om? Jeg gider ikke psykolog. Men det er bare at fyre dumme ting og håbe på hende. Du er ikke normal, du skal skære ned, du må ikke tage stoffer, de vil tage alt fra mig, de vil fjerne mig fra din mor. Jeg har været til psykolog, for det er fucked up. De fjerner dig bare alt for det gode i dit liv. Det eneste show jeg har, det er lidt hashish, lidt spiritus og sådan lidt.
det må jeg ikke engang, hvis de finder ud af mit liv, hvor fucked up det er. De vil bare fjerne mig fra min mor, det er det eneste, jeg får ud af det. Så, hvad hjælper det? Jeg synes stadig, du skal have en psykolog. Jeg gider ikke at have psykolog. At det her interview går ikke ud på, om jeg skal ende ud herfra med at få en psykolog. Du kan gå ud af den dør, mand, hvis du ikke forstår det, nej. Jeg tror, du skal have endnu en retssag. Nu går vi. Hvad snakker du om? Hvad for en retssag? Hvad fanden er det for et lorteland, det her? I kan fandme ikke spille af det. Fuck, ved du hvad?